Jeg glæder mig helt meget til at komme herud til jer, fordi jeg har et eller andet, som jeg vil gerne fortælle jer om. Kan I høre mig? Yes. Jo, jeg håber ikke, at der er nogen, der har høreapparat. Det håber jeg ikke. Nå, okay, ja. Så i dag, mit navn er Sambo. Jeg er præst her sammen med Lone, præstehjælp hos Lone. Og jeg er lige blevet giftet i sommer sammen med Bethlehem, som I lige har klappet for. Og ellers, det har været virkelig fedt weekend i sidste weekend, ikke også? Der vi har haft en brødrens aften, det var virkelig godt. Og er der nogen, der har været med til det? Hvor mange har vi haft? I alle sammen er jo med næsten, ikke også? Så fedt. Jeg vil gerne i dag fortælle lidt om at put God first. Kan du lige vise det billede, som jeg har valgt heroppe på skærmen, hvis det er muligt? Jeg vil lige læse en lille bibelvers, som står her. Stol på Herren i hele dit hjerte. Følg ikke kun dine egne tanker. Vi skal ikke følge efter vores egne tanker, siger bibelvers. Jeg kan huske en gang, at hvis vi skal tilbage til det er fint, det der, det er fint. Det er virkelig fint, ja. Men stoler på, hvis vi ikke stoler på nogen, jeg tror ikke, at vi vil lade dem komme ind i vores soveværelse. Eller jeg tror ikke, jeg vil aldrig komme ind i nogen, som jeg ikke stoler på nogen. For eksempel, en af mine venner, man kan komme ind til og være hos din soveværelse. Jeg tror, det er pinligt. Jeg vil ikke sige ja. Men hvis min kone siger ja, selvfølgelig. Ikke også? Fordi jeg stoler på hende, og jeg har tilladelse til det. Så her siger Herren, at stole på, hvem stoler du på i dit liv? Det er meget, meget vigtigt. For at, hvad er det, du stoler på? Hvem er det, du stoler på i dit liv? En gang i 10 år siden, tror jeg, jeg har rejst til Afrika, et land, der hedder Ghana. Ghana hedder det på dansk. Og jeg rejste der, og så vi skulle ud til en landsby, hvor vi skal evangelisere, hvor vi skal ud og fortælle om Jesus og sådan noget. Vi skal bede til dem og sådan noget. Og så kom jeg ud til en landsby, hvor jeg har en tolk med, hvor han oversætter for mig, når jeg skal tale på engelsk. Så kommer vi ind til et sted, hvor der er et stort træ. Under træ sidder 5 mennesker og sidder sådan her og stiger de på os. Hvad laver de der drenge også? Og så kommer vi hen til dem og sagde, hey guys. Så de gider slet ikke kigge på os. De siger som om, at der kom en spøgelse eller sådan noget. De vil slet ikke kigge på mig. Jeg kom ind til dem, hey guys, og så sådan, what do you want, siger de så. Og så siger de, hey, I come from Denmark. Wow, Danmark, ja, wow, ja. Og så de gider slet ikke snakke med mig om noget som helst. Jeg var sådan, hvad skal jeg sige? Gud hjælp mig. Ikke også? Og så gik jeg hen til dem og sagde, I have some presents for you guys from Denmark. Og så wow, presents from Denmark, wow, hvad er det? Så we will gonna have presents, kom. Ja, hvad er det? Hey, do you know Jesus? No matter. We don't like to hear about Jesus Christ anymore. We heard about it every Sunday in the church. It doesn't matter for our lives. Siger de så. Vi gider ikke høre om Jesus mere, fordi vi har hørt om Jesus. Hvis du skal fortælle os om Jesus, så går du bare din vej, siger han så. Jeg vil så gerne fortælle til dem om Jesus. Jeg vil så gerne fortælle til dem om, hvad Jesus har gjort i mit liv og sådan noget. Men det var åbenbart, at i vores asiatiske kultur, når man ser nogle sort mennesker, når man siger sådan, det er ikke sådan, I skal ikke tænke på ondmål, ikke også? Når man er Asian, og hvis man siger nogle sort, sådan nogle hudfarve, ikke også hudfarve, som er sort, og så siger vi sådan automatisk i asiatisk øje, er det grimt, ikke også? Så vi siger sådan der, inden for vores tankegang. Men modsat, afrikaner, de sorte mennesker, når de kigger på asiatiske mennesker i en lille bitte øje, og så siger de, hvor er det grimt, de der mennesker?
Og det synes jeg, vi er så grimt. Derfor han gider ikke snakke med mig. Jeg var sådan, jeg vil så gerne snakke med dig om Jesus. Men han gider ikke snakke med mig, fordi jeg var så grimt for ham. Og så, okay, jeg gik hen til ham igen og sagde, hey, jeg vil gerne bede en bøn for dig. Jeg vil gerne bede en bøn for dig. Hvis du ikke kan få, hvad du ønsker om, jeg skal bede for. Du kan gøre alt, hvad du vil i mig. Jeg tænkte på, what? Jeg skal lige tænke mig tilbage, hvad jeg snakker om, for de er jo i Afrika. Hvis de beder om, at de skal have 1 million kroner, hvis jeg ikke kan give dem, så kan de jo slå mig ihjel eller sådan noget, ikke også? Jeg tænkte, what? Hvorfor siger jeg sådan noget her? Gud hjælp mig. Ikke også? Og så kigger jeg på dem, og så siger de, okay. Ja, vi vil gerne, at du skal bede for os, og hvis de ikke opfylder det, så vil vi gerne gøre alt, hvad vi på dig, i dig. Ja, det må I gerne. Hvad skal jeg gøre? Han stod bare sådan der og kiggede på dem, og hvad skal jeg gøre? Okay, de er jo, så jeg er ikke så høj, ligesom jeg er, ikke også? Det er Nord, for eksempel, ikke også? Og de er jo højt sådan her. Og jeg vil gerne have, når jeg skal bede for folk, så jeg vil gerne have lægge mine hænder på deres skulder, eller i hovedslået, og sådan noget, ikke også? Okay, og så beder jeg til dem, at I skal knæ ned alle sammen. Okay, siger de så. Så gør de sådan der alle sammen. Okay, what do you want me to pray for you? Siger jeg til ham så. Og så siger han, Pastor, I want to be millionaire. Selvfølgelig siger han det. Fordi, og så en mand siger, hvad vil du have, jeg skal bede for? Pastor, I want to be millionaire. Okay, det var 5 mennesker. Den sidste ven, han sagde, at jeg vil gerne blive helbredet, fordi jeg skal rejse i morgen. Okay, ham der, han vil gerne 1 million. Han vil gerne have også millioner, ikke også? Og ham der, han vil gerne også 4 af dem, vil gerne have 1 million penge. Det har jeg slet ikke. Hvad skal jeg gøre? Og en af dem siger, at han vil også gerne have helbredet i fødet, fordi han har ondt i fødet. Okay. Og så sidder det der, og jeg stod der med en nålekode i min hånd, faktisk. Og så siger jeg til dem, are you guys ready? Yes, siger de så. Og så siger jeg har den sidste spørgsmål, jeg vil gerne spørge jer om. Det er, efter I har svaret mit spørgsmål, så vil jeg gerne bede for jer. Og så stiller jeg et spørgsmål, det var, at er I klar? Yes, pastor, we are so ready. We are so ready, jeg siger det så. Og så begynder jeg at spørge et spørgsmål der. Hey, jeg vil bede for dig, og du kan få 1 million kroner, men du får kræft i din krop, og du har dårligt i familie. Du kan slet ikke være glad for at leve her i livet. Eller vil du have 1 million kroner? For eksempel, do you want to have a cancer, or you have very bad situation in your family, or do you want to have a million? I will give you 3 minutes. Så tænker de på, skal jeg have en her dårlig familie med sygdom, selvom jeg har 1 million kroner? Så tænker de på det. Og så siger jeg, I have only 3 minutes. Og så tænker jeg, Pastor, wait. Jeg tænker, skal vi have det her helbredelse i familie, hvor vi skal være glade for hele familien, vi skal have helbredelse, eller skal vi have million? Selvom vi har 1 million kroner, og vi er dårlige, vi har sygdom, og vi er ikke glade at være i familie, hvad skal jeg så vælge? De begynder at tænke på det. Og så siger I have only 3 minutes. Og så siger Pastor, wait. Der var en mand, som er 50 år gammel, han begynder at græde. Og sagde, Pastor, I want peace. Jeg vil have fred i min familie. Så var, what? Hvad gør Gud der? Jeg begynder at bede for ham. Er du klar? Ja. Gud kommer helt ud af hans hjerte. Jeg begynder at bede for ham. For alle mennesker. De er mega store end mig. De er højere end mig. Når du siger dem, når jeg siger dem, jeg bliver bange, men de sidder og græder foran mig, ligesom turdreng. De sidder bare og græder og giver liv til Jesus. Halleluja. Ja. Halleluja. Jeg skal sige amen jo. Det skal I lære jo. Halleluja. Det siger man, når jeg skal prædike til bevisen. Bagefter tog jeg ind til by, og så prædikede jeg, og bed jeg for nogle folk, når jeg nåede nogle folk som tilfældigt. Så kom jeg tilbage til dem.
de sidder, faktisk det var klokken, da jeg kom til dem, det var klokken 1, fordi de sidder bare ikke for at sjov, de sidder for at de skal ind og drikke noget efter, efter når verden bliver lidt koldere. På et tidspunkt var klokken 1, de så meget, meget varmt på et tidspunkt, derfor de venter lidt på, for at de kan få lidt koldt, så kan de gå ind til det der butik eller en bar, så kan de drikke noget også. Så kom jeg tilbage, de sidder der stadig klokken var 5. Hey, Buster, kom back, please to us, siger de så. Og så kigger jeg på det. Hey, skal I gå ind til baren, så skal I ikke drikke? Buster, we are free, siger de så. Vi skal ikke drikke mere, vi skal have fred med Jesus, siger de så. Det er så fedt at komme tilbage, og så de vil så gerne, at jeg skal komme tilbage til dem. Men det har jeg ikke så gjort. Men her, hvad er det, som de vil gerne ind i deres liv? Hvad er det, de vil gerne hele ind i deres liv? Det er, før har de jo valgt at hælde ind, som der er ikke noget garanti for deres liv, som de kan blive bekymret for. Og en af dem har fortalt mig en vidnesbyrd, eller fortalt mig, at han har slået sin kone og datter. Mange gange han har slået dem, fordi han vil gerne have penge for dem til at drikke ud. Alle de ting, der sker, det er, når man ikke har forberedt en plads til Jesus, så tager man alle mulige ting som uglade, usikkert. Når du har dig selv, som du vælger ind i dit liv, som slet ikke regner til, hvad Gud han ved. Når du selv vælger at putte hele ind i dit liv, hvad er det, du hælder ind i dit liv? Det er det, der gør dig til at give dig svar for at leve dit liv. Så en del, jeg vil gerne have, vi skal have Jesus ind i vores liv. Hvad er nummer 1 for os? Ikke også? Hvad er nummer 1 for os? Der står her, 6, Ordensbog 3:6. Jeg vil lige sige den næste billede. Der står sådan her. Søg Guds vilje i alt. Søg Guds vilje i alt, hvad du gør. Så vil han lede livet lykkes for dig. Søg Guds vilje i alt. Når han siger, når ordets sprog siger, at søg Gud i alt, hvad du minder om. Vi plejer at søge Gud sådan her. Jeg vil prøve. Nogle gange i vores liv, det er dit liv, det er dig, det er Nora, det er Sambu, og det er Levi, og det er Christina, og det er alt muligt, alle i vores liv. Alt muligt navn, det også siger vi så. Og så putter vi her, ind i vores liv, putter vi vaner, og så putter vi ind familie, Facebook, Snapchat, TikTok, og putter vi uddannelse, kæreste, hvad mere? Alt hvad vi gør hver dag, den putter vi ind i vores liv. Den putter vi alle som her ind. Mor og far og venner, bedste venner, alt det der, som vi ønsker. Vi prøver at finde den bedste vej for vores liv, vores fremtid. Nogle gange siger vi, jeg vil gerne være det der, jeg vil gerne være bedste til musik eller et eller andet. Den putter vi ind i vores liv. Den putter vi først alle sammen. Nogle gange tager alle de ting, som i vores liv, de som vi synes, det skal være bedst for vores liv, den putter vi ind i vores liv sådan her. Så på et tidspunkt, alt det, som du har puttet herinde i dit liv, på et tidspunkt, når de går galt, når der er problemer i det, så vil du begynde at redde dem. Så begynder du at finde ud af det. Gud, hjælpe mig med at putte det her. Hjælpe mig med at have bedste venner med mine venner. Og hjælpe mig med at helbrede min sygdom.
Hjælp mig med at finde min vejledning til uddannelse. Hjælp mig med familie, bedstemor, eller for alt det der. Til sidst, der er slet ikke mere plads til Gud. Fordi du har jo puttet alle din vilje først deri. Det er derfor til sidst har du ikke mere plads til Gud, hvor det er ikke alle dine tanker kan hjælpe dig med at få fri for alle de ting, som du har puttet ind for os. Det er Gud, der kan hjælpe dig med det. Det er Gud, der kan hjælpe dig med at vise din fremtid. Hvad er det, du ønsker for dit liv? Han har altid de lykkes vejledninger for dit liv. Det er ligesom han siger her, søg Gud hvile i alt. Hvad er det, du søger efter? Men prøv at se her, modsat. Hvis vi har den her, så hvis det var dig, den her, og hvis vi putter Gud først. Vi putter Gud først herind. Gud til din uddannelse, Gud til dit liv, din sygdom, din mor, din kæreste, din fremtid, alt det, som du ønsker i dit liv. Så hælder du dit eget liv ind i Guds ønske. Ind i dit Guds ønske hælder du ind. Så er der plads nok til alle. Skal vi lige klappe? Vi skal putte Gud ind i vores liv først. Lad ham styre dig. Lad ham vise dig alt, hvad du vil. Selvom du kan gå alene, selvom Gud han vil lige nøjagtigt, hvad du har brug for i dit liv. Han vil jo gøre, hvad du ønsker dig i din fremtid. Han kender dig lige præcis, hvem du er. Gud han har brug for dig. Det er ikke kun dig, der har brug for ham. Gud hjælp mig, men han har brug for dig til at kende ham. Han vil altid gerne komme hen til dig. Derfor nogle gange putter vi vores ønske først. Jeg vil gerne have den her. Nej, venner, det er det, jeg vil gerne anbefale jer med. Og hele Guds vilje ind i dig først. Hvis du hele Guds vilje, find for Guds vilje. Så Bibelen vers siger sådan her, søg Guds vilje i alt, hvad du gør. Så vil han lede livet lykkes for dig. Vi vil altid gerne lykkes. Vi vil ikke have ulykkes i vores liv. Jeg vil så gerne have lykkes. Derfor får jeg flot kone. Det er lykkes. For Gud. Jeg vil også gerne have barn, men det har jeg ikke fået endnu. Hvis jeg skal score nu, de er jo magre. Ja, de er jo magre. Jeg tror ikke, jeg kan nå ham. Så ja, i dag vil jeg så kalde dig og du til at hælde Guds forsøg i dit liv. Og snak med ham, når du er retløs. Når du har ham, som styrer din ret for dit liv, så er han styr på dit liv. Så er han styr på dig. Så er han styr på dit liv. Du skal bare sidde og tænke på, hvis vi hænger på helikopter. Vi er jo ingen vej på. Hvis vi hænger på helikopter fra Bornholm til København. Hvis vi bare sådan hænger på. Bare kør. Jeg skal nok hænge på helikopter. Ikke også? Du kan slippe det, når du bliver træt. Når du ikke har kræfter til det. Men hvis du sidder ind i helikopter, så lander du der, hvor helikopter lander. Du skal ikke bare hænge på Gud. Gud hjælp mig. Du skal ikke bare bede til Gud, når du lige pludselig husker ham, men du skal sidde ind i Gud, når du er sammen med Gud. Så er du der, når Gud han er der. Så er du der, når Gud han vil gerne velsigne dig. Så du kan blive glad. For Guds naturen er jo glad, happiness, joys, alt det der, som Guds natur. Det er det, som vi skal have, som Gud har. Det er, som han vil gerne velsigne os. Amen.
Jeg vil gerne lige bede en bøn for jer. Kære far, tak fordi vi må få lov til at have en godt aften her, hvor vi kan prise dig ved dejlig lovsang. Kære far, det er dig, der skal være centrum, eller nummer 1, eller den første plads for vores liv. Det er dig, der skal have det, far. Velsigne os til at kunne give dig alt det, som vi har i vores liv, far. Selvom vi kan ikke styre os nu. Selvom vi putter vi hælder ind i vores liv, som der er unødvendigt. Men det er dig, der er vigtigst for vores liv, far. Derfor vi inviterer dig i det, far. Kom ind i os. Tal til os. Snak med os. Vi vil gerne kunne mærke dig, far. Vi vil så gerne se dig, far. Fordi vi har virkelig brug for vores fremtid. Vi har virkelig brug for dig i vores fremtid. Vi har virkelig brug for dig i morgen. Velsigne det unge mennesker, far. Vær en læge for dem, når de er syge. Vær en bedste ven for dem, når de har brug for en bedste ven. Halleluja. Tak, Jesus. Tak, fordi du har givet os det her tid, hvor vi kan være sammen og snakke om dig. Vi takker dig, far. Helbred alle dem, som er syge for i dag. Velsigne dem og være sammen med dem. Tak, Jesus. Vi er aldrig alene, når du er hos os, far. Når du er sammen med os, far. Vi glæder os til at vandre sammen med dig i vores liv. Vi beder med Jesu navn. Amen. Ja, Gud velsigne jer.